Tænk engang. 52 år som regent. Danmarks længst siddende regent, dronning Margrethe den anden af Danmark, træder nu tilbage som dronning den 14. januar 2024 og overlader tronen til kronprins Frederik, som nu bliver kong Frederik den 10. Jeg vil rigtig gerne have lavet en hyldest med dronningen, men desværre så har jeg kun et enkelt klip. Så det kan I få lov til at se lige om lidt. Og derefter så ser vi et klip med kronprinsparret, der stiger ud af dronningens salonvogn i Esbjerg, hvor de skal ind til kronprinsparrets priser, som fremover nok bliver til kongeparrets priser, hvis de fortsætter. Så, men jeg er ret sikker på, at kong Frederik og dronning Mary, det skal man lige vende sig til, bliver et fantastisk kongepar. God fornøjelse. Det er godt, ja.